Hvis du interesserer dig for cykelsport, så kender du mit hold. Navnet er Team Ision. Det er os, der aldrig går kold, sagde Nemme. Vi træner både dag og nat, og målet det satte Nemme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Og Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu for Hammel. Og Pimmen, det kejsegrad af sprinter. Det er missen fra Amsterdam. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have baghjul ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler og Ulrik og Armstrong, ja, de skal have baghjul. Så er det der ikke. Det kører på den store kling, selvom det er hårdt. For sådan er det bare, hvis du vil vinde i det cykelsport. Henning Primdal, han er jo sportsdirektøren. Han har lavet en taktik, vi skal ned og køre stærkt. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have baghjul ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler og Ulrik og Armstrong, de skal have med over at dues. Vi skal have baghjul på at dues. For vi er Ision, Team Ision. Henning og Bobby og Pim, vi giver dem baghjul. Godverdomme, kop Team Ision in beestje. Pink en orange is de farve combination. Henning de Primdal aan de gele vaste gluken. Dralen de spede Pim de keizergracht die fluken. I Bobby Jose de koekelieketje. Aan de pieketje, vierde volkertje. Op z'n deze de boldegeel. Gaat vandaan met de gradenkoek. Aan Tour de France en Golden Kaan. De spolde Vlaanderen voor skatenplan. Van Easy on the condomme face. Easy on the condomme face. Vi skal have baghjul ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler og Ulrik og Armstrong, vi skal have med over at dues. Vi skal have baghjul på at dues. For vi er Ision, Team Ision. Henning og Bobby og Pim, vi giver dem baghjul. Hvor satan, det lyder satan, det er godt.